står vi på Brandenburger Tor, hånd i hånd som var i går. Du og jeg på Brandenburger Tor, vi ser på Brandenburger Tor. Nu skal I se et lille skuespil. Der var engang et lykkeligt lille par her, som vi ser, der er så glade for hinanden. Men så, lige pludselig en dag, så kom der en mur imellem dem, fordi den by, de boede i, delte sig. Og de var så kede af det. Alle sammen, de to der, de var så kede af det. Og de kunne bare ikke se hinanden. Og de gik og savnede hinanden rigtig meget. Og det var så sørgeligt. Men en dag, da alle deres trængsel var forbi, så forsvandt muren. Og i dag, mange år senere, så ser man her et symbol på den her frihed, der lige pludselig var. Den er ikke det ser også godt. Ej, hvor er det spændende. Ej, hvor er det flot. Hvad må der have været her engang? Hvad må det stå for alt det her? Hvad betyder det her? Brandenburger Tor? Undskyld. Nej, hvad får du? Tænk lige på en gang. Her er Brandenburger Tor. Ved I noget om det? Hvad er det for noget? Lur mig, om jeg ikke lige ved det engang. Frys! Jo, nu skal I høre alle sammen. Den her mur, ikke også? Den blev bygget i år 1781 til 1791. Den blev brugt som Berlins varetegn. Og den står sådan her som et element. Det var en del af den berlinske bymur, og man brugte den her sådan som der var marker her, og så brugte man det som en toldbod. Og I kan se heroppe på oven, der er der en sejrsskydende. Og den her port her, efter murens fald, så bliver den her port brugt som et tegn på frihed og et tegn på enhed, fordi Øst- og Vestberlin finder sammen. Så det er bare super. Og det var således, at det skete.